another day, another smash. Vi er ved at gøre fuldt klar til event inde ved Daniardi og Schütz. Vi er på Frederiksberg. Og i dag skal vi holde et event i anledning af, at vores nye kopper med krøllet keramik kommer ud. Og så er vi ved at line godt op herovre. Så her har vi alle vores nye kopper. Og de her også. Nu kalder jeg dem for kopper. Man kan bruge dem til alt muligt. Vi kommer til at bruge dem som kaffekopper til dagens event. Og så har vi også fået lavet de her mega fine servietter, som vi har fået hjælp til at bage. Karti, måske også kender hende. Hun er også en ung kvindelig iværksætter, som er mega sej. Jeg følger hende på TikTok. Og så er hun bare så sød og hjælper os med at brodere navne på alle vores hørservietter og en lille swirl, som passer til koppen. Ej. Det er et meget lille intimt event, vi holder i dag. Det er lige for de nærmeste, som har hjulpet os meget her de sidste par måneder. Så det er ikke sådan, fordi det er et stort influencer-event. Det er jo også bare vores rigtig gode venner, private venner og huset. Og så kommer Louise også, som jo er hende, der designer kopperne sammen med mig. Det ser som om, at vi har lavet lige meget. Altså, jeg har sagt, hvordan de skulle se ud, og hun har lavet dem, ikke? Men ja, som sagt, de her to meget, meget fine krøllede kopper. De udkommer den 1. oktober, men i dag kommer vores venteliste live. Fordi i og med de håndlavede har Louise kun lavet begrænset antal, og vi aner ikke, hvor hurtigt de blev solgt. Så vi har lavet sådan en venteliste til dem, der virkelig gerne vil eje en. Og så har vi smidt link til det øverste beskrivelsesboksen, hvis I kunne tænke jer at tilmelde jer. Hvis man gør det, så får man adgang en time før alle andre. Lanceringen er den 1. oktober kl. 10, og man på venteliste får man adgang kl. 9. Og det kan jo være en fordel, hvis man skal være sikker på, at man skal eje de her smukke krøllede kreationer. Ida, jeg har sat dem nu. Vi vil være helt klar. Og lige der fra ind og pakke på kontoret, så de kommer også her lige om lidt. Vores første gæst er kommet. Cute. Ja! Det var da vildt. Søde, det er lige en kaffe, jeg kan lide. Kan du mærke det? Jeg kan mærke det. Og dejligt, at du vil komme. Selvfølgelig. Også, at du vil komme 10 minutter før tid. Ej, ja, så må det. Så er bordet ved at være klar. Ej, hvor er det bare mega cute. Sikke en tale. Skal jeg også? Ej, jeg må godt sidde ned. Jeg sidder så højt op på den her stol alligevel. Tak fordi I vil komme til vores lille morning event. Jeg har glædet mig helt vildt til at fejre de her smukke kopper, jeg har lavet sammen med Louise, som sidder nede på enden. Og Louise, hun har det, der hedder krøllet keramik. Og har man været på office før, så har man fået en kaffe i krøllet keramik, fordi jeg elsker Louises kopper, siden først jeg så dem, som jo har næsten været dengang, du startede. Så det er meget, meget wholesome for os, at vi har fået lov til at udvikle vores egen sammen. Men så kigger der noget andet end det. Ja. Oh, det er så funny, det der. Hej, Lus, vlog. Hej, Lus. Hej, Lus. Det er altså et cute lille kage, jeg vil have det nærmest. Ja, det bliver også. Tak for et rigtig dejligt event, det har været. Det har været pisse hyggeligt. Og det er nogle så søde kopper, de alle sammen pakket ind i vand. Søde kopper og søde mennesker. Og det var vat. Nu slutter det her dejlige arrangement, og vi skal alle sammen hjem i seng og sove lurer. Farvel. Vi har rådet op. Very successful, very hyggeligt. Very nice event. Folk var so sweet. Og alle elsker kopperne, og... Ej, det var bare a lot of good energy. Vi er så glade. De andre piger er taget i forvejen over på office. Så Ida og jeg skal bare lige have det sidste pakket, og lige sige ordentligt tak for lån af lokaler og betaler og bla, og så skal vi altså back at the office. Vi lige komme ind i den her mega, mega cute tebutik. Det hele er meget japansk, men det må være fra Frankrig, fordi det hedder Palais de Thé Paris. Og vi elsker det. We are back at the office. Vi er lige kommet tilbage, og jeg er så varmt ude, så vi har lavet verden. Ja, vi har altså ikke lavet noget, der var spændende. Vi har bare siddet her med hver vores computer. Noget, der ikke er spændende. Telefonmøder. Instagram stories. Anne. LinkedIn. Shabba de bedre. Ja, Anne gad godt begyndt at følge os på Instagram. Vi kigger lige på helhedsindtrykket, ikke? Er det flot? Ja. Okay. Det er flot med alle farver og åbne det her. Jeg kan få deres ruder over det. Er I klar, Pia? Turn it up! Det har været en meget, meget spændende arbejdsdag. Vi har siddet med hver vores computer og hver vores mailbox. Men nu skal jeg til at pakke sammen. Fordi ved I, hvad jeg skal nu, Pia? Jeg skal være sammen med Emma. Hvad, det kunne du se i min kalender? Ja. Ja. Så er det kedelig quiz. Hold kæft, børn. Det kan I være. Men hvad skal du lave? Jeg skal til saunakus. Nå. Jeg skulle lige tage spørg, for den her havde googlet på sådan noget after work saunakus. Kan du se, hvad jeg googler? Ej, jeg googler jo alle mulige syge ting. Men det er synkroniseret på arbejde. Jeg skulle lige til at sige, det burde ikke være et problem for dig. Nej, altså det er meget super. Klavio, Insta, Taylor Swift, komponisteret, Fjersten, Sky, Goose. Okay, jeg var jo ude, at det måske her. Ja. Men prøv at overveje, hvor meget Google ved om dig nu. Ja, overveje meget lige. Nej, det er jo første gang, det var. Men jeg skulle bare google Canva. Og så var jeg sådan, fjertens gus brønden, for jeg sagde ikke meget. Hallo!
Jeg har kørt 2 gange sauna. Det er frygteligt. Det er psykosauna. Så. Hvor er det? Vi er bare sådan hende. 3 gange gus. Det var kraftedeme hårdt. Det var sindssygt. Ja. Og den var god. Tak. Og tak for al den gode vejledning. Det er godt at være i en bås med sådan nogle rigtig guskonger der. Ja, ja. De giver os brug tips. Vi overlevede, og nu er der feast. Hvad synes vi om det sauna-gus her? Jamen, det var meget, meget vildt. Det må jeg sige. De sagde alle sammen, at det var den værste sauna-gus. Eller værd. Det synes jeg var den bedste. Ja. Men det kan man jo. Ja. Den varmeste. Ja. Den sygeste. Ja. Mange adjektiver til at beskrive oplevelsen. Det må jeg bare fortælle jer. Ja. Altså, vi sad og dukkede os om, bare bomber, der fløj over hovedet på os, ikke? Det er sådan med, ovnen er her. Og så hvis man sidder længere væk med hovedet, så er det varmere. Så man skal sådan, og du sagde det så fint, man går ligesom imod ens instinkter ved at gøre os instinkter. Men hvad sådan der ned i pastaen her? Så vi sad bare og dukkede os. Krummet helt sammen. Men jeg synes, vi var seje, at vi gjorde det. Ja, vi fik nye venner og så en prof, man ikke lige ser hver dag. Altså, Eva og jeg, vi er jo hurtige til at scanne, at der er altså 2 pro sauna-gutter i hver. Mænd. Det var nogle rigtig sådan nogle rigtige mænd. Som man kunne være med i fjernsynet om det der rigtige mænd. Altså sådan nogle typer. Men med sauna-hue og sauna-sko. Og vi hørte dem, hvad er taktikken? Og det hjælper. Ja, det gør det. Vi blev meget bedre derfra. Ja. Så gode, at vi behøver måske ikke at gøre det. Nej, igen. Vi venter lidt. Men nu skal vi spise. Og snak. Jeg kommer hjem. Hold kæft, hvor en larme. Mit hår lige noget, der er løgn. Men nu skal jeg se. Så blogger jeg videre. Igen i morgen. Så på fredag. Jeg har lige haft en masse telefonkald. Jeg har 1 til lige her om lidt. Det er sådan en, du ved, for lige styrper alt, inden vi går på weekend dag. Og så har vi nogle møder senere, og vi skal lave en masse spændende ting. Så det bliver endnu en god dag. I can feel it. Og jeg har betalt regningerne og på de nye products. Woohoo! Ej, det bliver very exciting. Vi skal kigge på bog. Ja. Jeg har fået det, der hedder en prøveopsætning. Men en prøveopsætning, det er inden der nu er til en grafiker. Hold da, der kan bare 100 mails for Louise. Derfor så skal jeg gå i møde med forlaget her om en halv time. Vende retur og sige, ja tak, det er perfekt. Mm. Men jeg føler bare ikke, jeg er der, hvor jeg kan sige, ja tak, det er perfekt. Nej. Hvad siger du, mens du kigger på det? Mit problem er bare, at jeg kan se, at der er nogle ting, jeg virkelig godt kan lide, der er nogle ting, jeg virkelig ikke kan lide. Mm. Men jeg har virkelig svært ved at give feedback på den, fordi jeg kan ikke bare vende tilbage og sige, men den kan jeg ikke lide. Jeg bliver nødt til at få en eller anden form for sprog for, hvad der ikke fungerer. Er du så æder med kæde, jeg arbejder sammen med? Jeg synes, vi skal have noget kage. Du synes, vi skal have kage? Ja. Det synes jeg er en voldsom måde at stoppe dagen ud. Klokken 12. Går du ikke ind for madspil? Vi har stadigvæk en masse kage tilbage fra eventet i går. Freja, vil du have kage? Ellers har jeg ikke lige noget. Hvorfor vil I ikke have kage? Det her. Altså, okay. Er du sikker på, at du ikke vil have en halv? Kan faktisk ikke så godt lide wienerbrødsteg. Ja, men jeg vil være typen, jeg vil sådan spise i midten. Mm. Jeg er mest til kanten. Hvad? Jeg kan bedst lide det udenom. Mener du det? Ja, så vi kan godt dele en kanelsnegl. Hvad med Oreo? Er du mest af det hvide eller til det? Ej, der er man det mest af det hvide. Jeg synes, det er kombinationen der, der bliver sådan helt... Du er bare slet til Oreo. Hvad med en flagermus? Vinker vi eller Chris? Det hele. Men tager du så vingerne først? Har du mange pakker? Så er det afsted med os. Hold da kæft. Jeg har shoppet. Hold da kæft, Liva. Tak. Skal du være med på vloggen, Alma? Det er Anvar Pakkemanden. The best in the world. Tak for i dag. Rigtig god weekend. Han er jo bare en del af familien. Din webshop er lige så god som dit forhold til din pakkeperson. Det er bare vigtigt, fordi nogle gange, når man står til lort til halsen, hvis vi har haft virkelig travlt, eller vi ikke har noget at pakke eller et andet, så er det altså vigtigt, at man har bygget en god connection. Ja. Så han han har virkelig hjulpet os mange gange. Ja, så giver vi lige en cola og en kaffe. Fordi vi jo ikke rigtig har solgt keramik før, så er vi meget, meget opmærksomme på, at vi skal pakke det rigtig godt ind. Og derfor så har Liva shoppet masser af ny emballage. Det er den lille, tror jeg. Yubi! Jeg har også købt tape, yes. Så vi kan pakke gaver om den. Og frakposer. Den næste, vi har købt, er den her lille. Nej, det er super satisfying. Vi kommer aldrig til at købe nogle andre kasser mere. Nej, hvor er det spændende. Må jeg vise til kameraet? Wow. Tape. Kan du få noget at sætte på der? Ja, det kan du utrolig gerne. Lige da jeg ikke er en, der arbejder på et lager, eller hvad? Nu skal I se her. How to put on a tape dispenser when you're working in a lager.
Jeg bruger bare lidt vold. Jeg ved ikke, om det er den rigtige taktik. Nej, men jeg er nået så langt, at man skal klikke den der i. Men hvor, hvad gør man så? Så det kunne vi ikke finde ud af. Det er et godt spørgsmål. Jeg har blivet også lidt i tvivl, kan jeg mærke. Ja. Jeg er lidt spændt på, hvad du tænker at gøre nu. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. Kan jeg se? Okay. Men er tanken så kører man den? Ja, så du ved, så kører man den. Ja, men jeg har allerede lagt den igen. Nå. Så. Brain girls. Så er vi bare klar. Jeg er på vej over til skrædderen. Jeg skal have lagt min kjole ind, som jeg skal have på til Simba Price. Og så har jeg også en top, som ikke sidder som den skal, som jeg også gerne vil have lagt ind, så jeg kan få glæde af den igen og igen. Jeg går til skrædder er simpelthen en af de mest ekstra ting, man kan gøre. Men det er fandme noget af det bedste, du kan gøre. Og det er lidt dyrt at gå til skrædder. Skal se. Den vil bui. Men det er så fucking vigtigt, fordi vi køber alt det tøj, der bliver udviklet i dag. Det er en helt anden snak, mand. Der er ingen skid, der passer. Så hvis du skal have noget, der er lækkert, så bliver man sgu nødvendig nødt til at få det fedtet. Så det sidder ordentligt. Fortjener tøj, der sidder ordentligt og sidder pænt. Og hvis vi er blevet falsket noget, der ikke gør det, så må vi jo få rettet det til. Det er sgu god garderobeglæde. Vi har en sang, du skal høre. Ja. Som jeg kører på repeat. Som hun har fundet til via TikTok. Ej, så kan du ikke tænke på mig. Prøv, vi har lige stået og lavet med morgendans og alt muligt. Altså, så kommer jeg jo for sent, det kan da godt se. Ja, det gør det da. Vi skal se Julie om lidt, så begynder hun sådan. And now you're så kommer jeg i gang igen. Du har en kjole. Og en top. En top, skal du se det? Ja. It's this one. Ej, jeg slår af. Ej, hvor er det flot. Wow. Men den er bare lige stor nok. Det er ikke så Simba dress. Så nu er det bare den her top. Har du ved hånden eller noget? Mm. Du skal også lige passe på, at jeg ikke lige... Ja, du stikker mig i vejen igennem. Der er selvfølgelig, den er virkelig bred her, ikke? Det er sådan. Så underligt. Og så fordeler den lige på begge sider. Det er bare lige for, at vi sådan kan se formen. Ej, det er bare sådan, jeg har gået og tænkt så længe, jeg ville have den fået den rettet, men så glemmer man det. Sådan der. I'm back at the office, and so is Ida. Vi har lige så snakket om alle de ting, Ida har lavet, mens jeg var til skrædder. Ja, jeg har været her i en time, og det har bare været effektivt. What a queen. Det er lige blevet en god debrief, og nu skal vi til at gøre klar til noget lunch. De videoer med dig og Louise, de bliver lidt under et halvandet minut. Okay, fedt. I can see them after lunch. Åh, nu ringer redaktør. Den er lige kommet ind her nu. Ja, jeg tænker, jeg læser det hele i morgen. Vi skal vælge 20 varenummer. Vores fokus skal være rød ud i lageret. Og derfor har jeg skrevet den lille drikkeduk. Jamen, vi transitioner over til den nye logo. Duftlyset. Her skal vi der. Nå, vi sidder lige og forbereder, at vi skal lave noget live shopping med Copenhagen Cartel. Er det den 3. oktober? 2. oktober. Så der må I lige følge med, fordi vi kommer til at lave lidt good discounts. Vi skal jo have ryddet lidt ud i nogle af vores ting og alt sådan noget, så det gør vi på den der livestream. Skal link til det Facebook-begivenhed. Det gør jeg. Nede i beskrivelsesboksen, så kan I tilmelde jer. Men nu lige op med en kop kaffe. Jeg synes, det var kritisk. Der har været nogle hjernekapacitetsmøder, jeg har haft i dag, og med forlag og det hele. Og lige om lidt, så får vi går vi et nyt møde, som jeg glæder mig til. Jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt. Det er mig og Ida, der skal møde med Young Cool Girl. Hun kan bare udtrykke for, at hun elsker at se muligheder. Mm. Så hun søger nogle steder, hun kan få lov til at være, hvor hun kan få det gode. Ja, så synes jeg bare, hun var vildt cute. Så sådan, at komme ind til kaffe, så kan vi finde ud af, måske... Vi kan lave et eller andet, så man skal jo altid skrive til os, hvis man har nogle gode idéer. Det gik godt. Hun var super sød. Og nu er det altså Friday cleaning. Kæft, hvor er det godt. Så ved jeg bare, at vi har det sygeste rengøringsudstyr, det der kanden, der skal. Så. Ja. Se, Ida har lavet en matcha til mig. Pigerne har fået kaffe. Og nu kan vi lige sidde her og nyde den. Og høre om Livas datingliv. Mm. Så kan YouTube, this is the story. Nu skal jeg ind og finde en gave til min morfar, så det er dejligt, man arbejder i verdens bedste gavebutik. Man har bare gaveindpakning, og man har bare det hele. Det er fandme fedt. Det kan godt være, at man synes, det her er lidt af en at jeg er en juice gave, men jeg vil faktisk bare lige sige, at min morfars yndlings item derhjemme, det er hans hvide igen t-shirt. Han har den på hele tiden, og han sagde til mig, at man ønsker sig en ny, så det får han. Og så får han den simpelthen også i grøn i dag. Og lad os se grinerne med de her t-shirts, fordi det er bare sådan noget, alle der har fået den. De elsker dem bare, fordi de er så bløde. Og så er de lavet gamle plastikflasker, så er der mange, der er sådan, what? Hvordan kan de være så bløde? Men de er more for approved, I can tell you that. Og så skriver jeg lige et lille kort til ham, med vores lille plantekort her. Så det er sgu da totalt... Kan morfar have en gave for igen? Men så vil jeg skrive her, at vi inviterer ham ud at spise. Skal I lige se mig lave det mest storsøsteragtige move nogensinde? Hello. Hej. Har du styr på gave til morfar? Jeg tror bare, jeg var med på morfars. Hvor gammel er det, du er? Hvad har du tænkt? Jamen, det jeg ringede for at høre, om du skulle være med min gave, for jeg vidste godt, du havde glemt at købe en gave. Så det var bare, om jeg skulle skrive dig og Laura på. Hvor meget skal jeg betale for det?
du skal betale halvdelen af hans frokost. Hvad koster det? Det kommer an på, om han vælger et smørbrød eller tre, men jeg tænker, at du nok slipper af med 150 kroner, hvis der har været en fancy middag i Hundi. Altså. Okay. Okay. Er det ikke godt at have en storsøster? Jo, men ikke kom på grund af det, jo. Nå, det var godt. Okay, husk at jeg også lige sende dem ud til Laura, ikke? For hvad? Ja, for gaven da. Ej, hun skal ikke betale. Jeg betaler, okay, så nu stopper du. Så er der sgu gerne til ham. Nu er klokken jo også... Hvad er klokken? Er den 5:30 eller sådan noget? Jeg kommer faktisk rigtig meget for sent, tror jeg. Oh, min morfar kommer også altid for sent, så han kan tåle. Så arbejdsdagen er også ved at være slut for nu, så jeg vil også bare tænkt, at jeg skulle slutte vloggen af ved at sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I har nydt at følge med de sidste 2 dage. Jeg har i hvert fald synes, det var så hyggeligt. Og så er det sgu bare gave klar til morfar. Hvis I kunne lide dagens video, så ved jeg, at I skal trykke på like og skrive en kommentar til mig nedenunder, så vil jeg glæde mig til at læse det. Og så ses vi meget snart igen. Tak fordi I så med.